starter med at definere vores egne behov. Vi gør en dyd ud af at lave et professionelt og et gennemarbejdet udbudsmateriale. Et udbudsmateriale, som kan bruges som dialogoplæg med en samarbejdspartner, men i sidste ende også er det, der ligger til grund for en samarbejdsaftale. En af årsagerne til, at valget faldt på Constructor, det var lige præcis, at vi i vores udbud har gjort en dyd ud af at fortælle, at det her det er et funktionsudbud. Det betyder, at vi har nogle præmisser på forhånd, som er givet, men en stor del af slutresultatet, det beror faktisk også på den viden, som Constructor kommer med. Altså den viden, som de har ude fra markedet omkring, hvordan man opbygger de her lagre, finder lige præcis den løsning, som er det rigtige i det her eksempel. Igen, der er planen jo en ting, og virkeligheden en anden ting. Men i det her tilfælde, der viste det sig faktisk at være en af samme. Der blev lagt en plan, og den blev faktisk fulgt med en naturlig fleksibilitet, både fra FTZ, men også fra Constructors side, i forhold til at få håndteret de udfordringer, som jo naturligt opstår undervejs i sådan et forløb, og sådan et langt forløb, som det jo egentlig er at implementere så mange lagerreoler.